Jeg har en lille video til dig, som skal handle om syg kontra rask. For at være rask, og især hvis man gerne vil være sund, så kræver det at være i balance. Og der mener jeg balance totalt set. Og det betyder, at man selvfølgelig skal have lødig kost. Det handler den her lille video ikke om. Men den er selvfølgelig vigtig. Det handler også om at have et afbalanceret liv, så man ikke lever i stress, så man ikke lever et liv, der bliver på mange måder for meget, eller på mange måder for lidt. Så optimalt i balance, så godt som det lader sig gøre. Kan ikke lade sig gøre at være i balance til hver en tid, i hver en situation. Men man kan komme tæt derpå, når man kender lidt til det, og kender lidt til teknikkerne. Og det vil jeg fortælle dig en lille smule om her. Se, når man bliver syg, så er der jo en grund. Og hvad kan det nu være? Hvad kan det skyldes? Når vi bliver syge, så har vi gjort noget forkert. Man kan blive forgiftet, hvis man har fået noget forkert mad. Man kan selvfølgelig komme til skade på mange forskellige måder. Og man kan have oplevet noget, som har sat varige spor. Og de spor, de skal slettes, for at man kan blive rask. Så der er mange ting der, man kan gøre. Jeg har selv været meget syg, og i perioder var det meget alvorligt. Jeg fik noget symptombehandling flere gange, og det har jo givet mig perioder, hvor jeg havde det bedre. Jeg blev bare ikke rask. Jeg kom ikke i nærheden af at være sund, men jeg havde det sådan okay. Og sådan stod det på i nogen tid, indtil jeg forstod, hvad det handlede om, og jeg fik den rette hjælp. Og jeg er rask i dag. Fuldstændig rask og fyldt med energi og frisk som aldrig før. Så det er jo totalt vidunderligt. Og det skal jeg jo ikke sidde inde med alene, så det har jeg selvfølgelig gerne vil dele. Jeg ved ikke, om det er nogen selvfølge, men for mig er det naturligt, at jeg vil gerne dele det med andre. Den viden, jeg tilegnede mig undervejs, er så vigtig for hvem som helst, at den skal deles. Så det var derfor, jeg skrev den bog, der kom til at hedde "Vi kan ikke gøre mere for dig". For det var lægerne, der ikke kunne gøre mere for mig, men der var andre, der kunne gøre noget for mig, som hjalp mig, og jeg blev rask. I bogen der er der en masse svar på, hvorfor, hvordan, hvad kan vi gøre, hvor kan vi finde hjælp, hvad handler det her om, hvad er det, der sker inde i os, når sygdom opstår og bliver ved med at opstå. Så hvis du har lyst til at lade dig inspirere og lære af det, og også kunne bruge det, og bringe det videre til hvem du måtte kende, som kunne have brug for hjælp, så er du velkommen til at købe bogen, hvor som helst du køber bøger, eventuelt hos forlaget Lemuel Books. Eller du kan købe den via min hjemmeside, www.monica.one. Monica staves med K, og One staves O-N-E. Tak fordi du så med. Jeg håber, du finder din vej til det gode liv. Tak for nu fra Monica Petersen.